Ja, så er vi her. Hej. Det her det er en episode af mig og Niklas. Niklas, sig noget. Hej. Nå, i dag skal vi lave en hundefarm og ud og finde noget træ, og jeg kan så lige sige, at Niklas jeg er bueskyt, og han er swarmand. Eller sværmand. Ja. Og nu vil vi så bygge et hus. Og jeg skal ud og hugge noget træ. Og jeg har lige fundet et æble. Så det går bare fint. Tag det æble. Jeg har taget det. Æble. Æble. Jeg har taget det. What? Der fanden er en zombie. Kom så, tag ham, hund. Tag ham, ja. Gå, hunde. Ja, du er god. Og jeg skal lige i skoven. Yay, gå, hund. Du kan stå der. Kom der, hund. Hvad skal du komme med lidt træ? Ja, jeg kommer nu. Jeg har 16 og så 3 lige. Ja. Bare bygge huset. Ja. Skal vi have tag over vores hundefarm? Jeg tror nok. Ja. Ja, jeg claimer det lige. Ja. Og jeg er jo Niklas, vi skal lige prøve at se, om det virkede. Jamen, hvad det kan være, du kan